Så er vi klar til den anden Tabata. Vi starter nede på gulvet. Først armtrækninger. Efter armtrækningerne skal vi op og stå, lave nogle lunges, nogle burpees, og til sidst nogle benløft. 4 øvelser, 2 gange, 4 minutter. Det bliver alle tiders. Welcome to Tabata. Here we go with 5, 4, 3, 2, 1, go! Så skal vi op og stå, så jeg vipper lige kameraet lidt. Prøv også at se min live. 5, 4, 3, 2, 1, go! Op og hop, lige lidt på maven. 5, 4, 3, 2, 1, go! Skidegodt, så skal vi ned på gulvet igen. Så skal vi til at løfte benene. 5, 4, 3, 2, 1, go! Op og stå igen. Nu er det lunges. 5, 4, 3, 2, 1, go! Så er det burpees igen. Jeg ved godt, at en lejlighed er ikke større. 4, 3, 2, 1, go! Så fik vi lavet fraklip. Der røg sgu lige en lampe. Det skal man lige passe på med, når man hopper. Den har ikke det omgang. Det gør den ikke mere. Nå, men det gode det er jo, at husligt arbejde, det faktisk også giver masser af motion. Så nu får jeg lidt gratis her, mens jeg lige fejrer op. Åndssvagt lort. Nå, er I klar? Fordi vi starter altså igen lige om 2 sekunder. Nå, men der er ikke noget at gøre ved det. Vi må bare i gang igen. Så på musikken, jeg spoler altså lige et par sekunder tilbage, og vi er i gang med burpees, så det er bare videre derfra. Så starter vi på benløftene. Yay! Yeah.
støvsuge. Tak for i dag.